livet er sgu dejligt frit, altså. Livet er pragtfuldt, Poul. Åh, oh, har du hørt det? Tjule skal giftes. Nej. Er det med hinden, lille Godte? Ja, hun er sgu en dejlig tøs. Det er hun fandme. Det er sgu lidt over niveau, det må jeg sige, for hans... Men Poul? Tjule? Tjule er da ikke rig? Nej, for fanden, Fritz. Ja, han sgu ikke, men det er sgu noget med kærlighed, tror jeg. Men Poul, det forstår jeg ikke. Jamen, det er noget med, de fattige gifter sig kærlighed, Fritz. Det gør de sgu altså. Jamen, hun er både klogere og smukkere og rigere end ham, Poul. Ja, det ved jeg sgu godt, altså. Men det, han er sgu sådan en dejlig dreng, altså. Han, det er sgu sådan en folk. Og kan lide, ikke sandt, altså. Der er også mange, der kan lide mig, Poul. Men det er, fordi jeg er rig. Ja, jeg har faktisk en au pair. Hun kan rigtig godt lide mig, Poul, hvis du forstår. Ja, det forstår jeg sgu godt, hold da kæft. Det forstår jeg sgu godt. Julie kan jo også klatre og surfe. Tror du, han bruger noget udstyr på hele om natten? Ja, for pokker, Poul. Det er da det. Jule, han har skjulte talenter. Ja, det er talenter, det har han sgu. Fordi nu har de jo fået lille Vera. Nej, for pokker. Så har au pairsene jo ikke tid til at knalde. De har jo ingen au pair, lille ven. Jule går jo hjem og passer Vera. Jeg forstår det ikke, søde Poul. Jeg begriber det fandme heller ikke. Men, søde Poul, hvad laver Mette egentlig? Mette har læst til statsminister, og nu sørger hun for, at de ikke bliver syge i den tredje verden, når de knaller. Nej, fuck. Men hvad er den tredje verden egentlig, søde Poul? Det er sgu der, de rigtige færdige mennesker bor. Nej, fuck for helvede. Jamen, hvorfor? Hvorfor sørger hun ikke for dem i den første verden? Ja, det tror jeg sgu også, Julie hellere ville. Men knægten var jo forelsket og ville. Han må jo fandme flytte efter hende til de tredje verdens lande. Men Poul, er det der, at man kan købe en kone, hvis man er rig? Ja, for satan. Du kan købe kone, hvis du er rig. Ja, det kan du. Jamen, vi er jo rige, Poul. Så kan vi jo købe mange koner. Nej, måske. Måske har Sjule købt med det. Nej. Eller måske har Sjules forældre givet Mettes forældre penge. Nej. Det er sgu noget, der hedder kærlighed, søde Fritz. Og Poul, du er sgu så sød til at forklare mig lidt omkring, hvorfor de fattige, de gifter sig. Nej, du er sgu dejlig, altså. Ej, du er. Ved du hvad, Poul? Du er sgu dejligere. Du er sgu den dejligste, altså, Fritz. Det er du. Ved du hvad? Nej, du er sgu så sød. Ved du hvad? Jeg vil købe dig en kone. Nej, for sød. Jo. Nej, du er sgu sød, altså. Ej, livet, det er skønt. Livet er pisse dejligt, ja. Altså. Jeg er skide fuld. Jeg er sgu også skide fuld. Nej, du er sgu skide fuld. Yes. Jeg tror sgu snart, jeg pisser af bukserne. Nej, nu må du fandme stå. Altså. Du er sgu dejlig, altså. Ja, du er dejlig. Jeg elsker dig. Ja, du elsker også dig. Kys. Det gør jeg helt sikkert, ja.